Man kan se ud af den her, ved I godt det? Hvor mange fingre har jeg endnu, Peter? Ikke ski. Nej. Jeg tror, vi har godt styr på den. Og i og med, at vi er de, nogle af de yngste, så tror jeg, vi har en fordel. Jeg tror ikke, de hører særlig godt her. Hvad skal vi her? Hvor skal vi hen? Det er jo dumt at tage de briller på, før man sidder derinde, ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Så meget være klar til at sige, kør! For helvede, kør! Skal jeg køre det sted langsomt frem? Nej. Der skal jo noget fart på, ikke? Fire biler holder klar, chaufførerne kan ingenting se. Og vi kører altså om placeringen i powerracet. Den bil, der kommer først, starter forrest. Få sekunder til at starten går. Tror du ikke, at der er nervøsitet at spore blandt i hvert fald dem, der sidder med bind for øjnene? Ja, jo, helt klart. Helt klart. Det er det uvisse, det her. Åh, jeg skyder en voksende! Ja! Jeg falder lidt alt for lige, men kører nu. Så det er først. Kør! Nu! Nej. Undskyld. Det er nøjeligt. Jeg fatter ingenting. Forudset, der ville ske. Altså, det var som om, de jo slet ikke havde nogen idé om, hvornår de var over målstregen. Jamen, det var da fantastisk, det der. Jeg elsker at se pigerne. Pigerne, de gav jo fuld gas for det vildt. Kom i fast! Det her, det er, hvad jeg kalder en Carl og Mikkelborg-parkering. Hold kæft! Pinky, han troede ikke, der var nogen bremser i den her bil. Det var slet ikke så skidt. Jeg tager ikke nummer 4. Du er den fede! Jeg elsker dig. Woohoo! Så kan de lære det. Er I færdige? Ja. Du tror godt, du kan tage bindet af nu. To lettere overraskede, men meget, meget glade piger. Det her, det tyder på, at Ditte Julie er lidt af en fartdjævel. Men nu er der altså kun få sekunder til, at vi skal afgøre, hvem der skal have den anden bedste startplacering i powerracet. Bare ligesom sidst. Fuld skrue. Ja. Det er langt fint til. Sådan en gear. En gear? Det er fint. Og så bare fucking speeder. Bare fucking speeder. Sådan der. Kan du se det? Så skal den bare fuld speeder. Nej, det gør det. Bare fucking kør. Og har du fornemmelse af banen? Nej. Godt. Klæder op lige nu. Starten, den går. Nu! Og starten er gået. Der er fart på en helt anden måde end før. Og det er mig. Hold da! Vi fucking vand! Stop! Vand vi over de gamle. Jeg sagde, vi ville tage senior ud. Ja, så er de unge mennesker jo glade. En sikker sejr til Skinser Bro, der kommer godt efter dem. De har lagt en helt anden taktik, end de gjorde før, så de har da lært et eller andet undervejs. Jeg vil se, det er suverænt kørt, Skins. Let's go! Igen viser han, altså, hvordan man skal gøre. Og på den måde fik vi altså Bro og Skins på den næstbedste startplacering til vores Power Race. Nu mangler vi så tredje heat her i vores startstånd for at finde ud af, hvordan de sidste placeringer de kommer til at være. Det er lige før, vi skal sætte noget kaffe over. Det kommer til at tage noget tid, det her. Okay, stand by. Og der er ikke noget løfteflag nu. Han hæver fladet nu. Nej! Hvad sker du? Ting er helt anden. Var det snyd, eller hvad? Det var 20-start. Jeg siger, han hæver fladet nu.
Jeg tager de her tandbeskytter af. Jeg fornemmer, at der er noget ivrighed nede i bilen, der skal slippes løs nu. Ja, det var ikke så god. Fordi nu bliver han nervøs næste gang, ikke? Når jeg siger først, han hæver fladet. Det er der bilerne. Pas på tidsdagen med dig. Er du klar? Fladet er ikke løftet endnu. Han hæver fladet. Nej! Pil! Hvad sker der for? Han bliver ved. Jeg siger, han hæver fladet. Okay. Tredje gang vil han nok være mere forsigtig. Han hæver fladet. Nej, penge, nu stopper du kraftedet, mand. Hvorfor gør det kraftedet igen? Nu stopper du. Hvad er det med vilje, det der? Kan den her fyr gerne hæve flaget? Kan den her fyr det? Kan den her fyr det? Så ved jeg ikke helt, om det er en diskvalifikation. Fortæl mig, hvad sker der, hvis det her det fortsætter? Altså, den ene tyvstart efter den anden? Jamen, så skal jeg diskvalificeres. Jeg skal da lige love for, at Peter Lund Madsen han stoppede, og det var temmelig bræt. Nej. De er helt færdige. Det er det, der hedder en enig kollision. Jamen, jeg så jo lys. Jeg så lys inde bag goglerne. Du kørte med fuld fart ind i den der. Men altså, det fede ved det er, at bilen er blevet noget mere kompakt. Hvis jeg sad sammen med Peter og havde en co-driver, der ikke sagde lidt mere stop end det der, så... Har du taget souvenir med? Jeg har allerede fået et trofæ. Var det ikke noget med som brødre og hele livet, og der kunne ikke gå noget galt her? Jamen, vi har jo ikke ledestrategi. Det er fordi, vi skal ikke blive bange for jer, og nu kommer I. Måske, vi først senere, det er det. Fuldstændig, altså vanvittigt startstund, det her gang i der. Jeg tænkte, det her det ville være stille og roligt, men I har været... bindegal. Altså, det her, det er jo at komme ud af kurs, der vinder noget. Man skal køre den vej, man ender herover i autovand. Det er fuldstændig vanvittigt. Det må være vanvittigt ubehageligt at sidde og torpedere ind i en mur på den måde. Så skulle du da prøve at kunne se den komme tættere og tættere på. Ja, men du sagde jo stop. Han stoppede jo. Jeg sagde stop. Og det gjorde han så også. Eller det var teknisk set den, der stoppede os. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.